Jeg hedder Louise Slette Frederiksen, og jeg går ikke rundt på 2 ben. Jeg arbejder i advokatbranchen, men så har jeg også sammen med min familie stiftet en velgørende organisation, som faktisk yder gratis juridisk bistand til sygdomsramte. Mit navn er Rasmus Ladefod. Jeg er forstander og områdeschef på Holmstrup Gård, som er en institution under den paraply, der hedder Jysk Børneforsorg. Og jeg sidder i bestyrelsen i FADD, som er en sammenslutning af 120 børne- og ungehjem og dagbehandlingstilbud, som har fokus på blandt andet det område her. Og så sidder jeg i et børneråd. Jeg hedder Christina Louise Blæksted og er direktør i NGO'en Social Sundhed, hvor vi arbejder for at øge den sociale lighed i sundhed. Vi repræsenterer mennesker, der bliver sårbare i mødet med sundhedsvæsenet. Og jeg hedder Karin Liltorp. Jeg er forperson for Foreningen for det Fleksible Arbejdsliv, og det kan lyde lidt skævt. Det er faktisk relevant for den her dagsorden, men det vil jeg ikke komme ind på nu, fordi det er der ikke tid til. Men jeg kan også nævne, at jeg er lige stoppet i Folketinget, hvor jeg sad som psykiatriordfører blandt andet. Og jeg tror måske, det er mest med den kasket på, at jeg blev inviteret til debatten, fordi jeg har måske noget viden om det politiske, som jeg kan være med til at udfolde. Tak skal jeg have. Og jeg tænker, at vi starter lige med nogen, der har mødt det her system og har prøvet at søge støtte i et system, og også mødt nogle af karriererne, og måske kan belyse det lidt indenfra. Det har vi i hvert fald sagt ja til, at du vil gøre i dag, Anne, og så med lidt støtte måske fra Rikke, der står ved siden af, som du kender rigtig godt. Vi har aftalt, at hun også kan byde ind og blive værter, hvis der skulle være brug for det. Så har vi lidt rammen på plads. Vil du fortælle lidt om, hvad det er, du har mødt? Ja, jamen mit livs helvede, vil jeg sige, startede, da jeg blev udsat for seksuelle overgreb, fra jeg var 7 til jeg var 12 år. Som 13-årig kom jeg ind i psykiatrien, først børnepsykiatrien, og sad faktisk fast der i 30 år i psykiatri generelt. Jeg nåede at bo på 4 bosteder. Det var gode bosteder. Jeg var virkelig glad for dem alle sammen. Men på alle de her bosteder, det var igennem psykiatrien, jeg kom på dem, der var jeg på et helt forkert grundlag. Fordi jeg fik en skizofrenidiagnose på også et helt forkert grundlag. Jeg fik det på baggrund af, at de havde været inde og læse min dagbog. Og på trods af en lang udredning ikke viste noget, så fik jeg en skizofrenidiagnose. Så jeg var på de her bosteder på grund af skizofrenidiagnosen. Men der var aldrig nogen, der spurgte ind til, hvad det var for en stemme, jeg hørte. Så jeg sad fast, for der var ikke rigtig nogen, der havde interesse i at høre på mig. Jeg havde en psykolog igennem 6-7 år i psykiatrien. Og jeg snakkede med hende, men det var om dagligdagsproblemer. På et tidspunkt, der havde jeg brugt et par år, tror jeg, på at tage mig sammen og spurgte hende, om vi ikke kunne snakke om det, jeg havde været udsat for. Og hendes reaktion var, jo, selvfølgelig kan vi det. Du siger bare til. Og der sad jeg sådan lidt og tænkte, det var så det, jeg gjorde her. Så der klappede jeg igen. Og følte mig på ingen måde mødt i noget som helst. Jeg har været usandsynligt selvskadende. Virkelig. Og jeg har været på skadestuen over 200 gange med selvskade. Måden jeg er blevet mødt på skadestuen har ikke været god. Jeg er blevet skældt ud i opholdsrum, så alle kunne høre, hvorfor jeg var der. Jeg er blevet troet med, at jeg ikke kunne blive ved med at komme og forvente på behandling, fordi jeg kom så tit. Jeg er blevet syet, fordi jeg havde skåret i mig selv. Der er blevet syet uden at blive bedøvet, fordi at det var min egen skyld. Så min tillid til systemet er ikke så god. Efter 30 år i psykiatrien, så var der en psykiater, der siger til mig, jeg synes, du skal søge væk. Eller i hvert fald søge hjælp udefra, fordi vi kan ikke hjælpe dig med det, du kommer. Og der sad jeg sammen med mig enormt glad og lettet, men også enormt gal. Jeg tænkte, hvad har jeg lavet her i 30 år? I har proppet mig med så meget medicin, så jeg har været nærmest død af det. Og så siger I nu, at I ikke kan hjælpe mig. Men jeg har søgt ud.
Og da jeg søgte ud, så begyndte jeg at få det bedre. Og i dag står jeg her og er ude af psykofarmaka og ude af alt med psykiatri at gøre. Og jeg sætter aldrig min ben der igen. Så ja. Tak. Ja, hvor er det stærkt. Og nu håber jeg, at der er nogen, der lytter i dag. Og jeg kom sådan til at tænke på nu, når du også fortalte om det her, altså om din historie, alle de steder, du har været, og vi taler om, hvorfor skal der gå så lang tid, før folk bliver grebet. Og så fortæller du også, at du var i psykiatrien, du var på forskellige bosteder, du fik en psykolog. Egentlig har tid til mig, så gider jeg ikke koncentrere mig om så lukkes, fordi at, så ved jeg så, at de har ikke tid. Altså, og så jeg har nok prøvet et par gange, hvor at jeg har prøvet, og hvor jeg er blevet affærdiget, fordi der var ikke tid og ressourcer. Og det føltes som endnu et svigt. Og så for at passe på mig selv, så har jeg klappet ikke. Ja. Du sagde, du søgte ud bagefter. Ja. Hvor søgte du her? Jeg fandt en privat praktiserende psykolog. Okay. Hvilken forståelse blev du mødt med der? Hun så mig. Hun så dig? Altså hun så mig, og hun spurgte ind til mig, og hun konkluderede ikke ting ud fra, hvad jeg viste, men hun spurgte mig. Ja. Jeg ved, du jo også, nu står du her med en foreningstrøje på, og indgår i det. Hvordan var det at komme ind i dit fællesskab? Det har været rigtig dejligt. Det har været dejligt, at man kan være sammen på en dårlig dag, uden at man behøver at forklare en hel masse, fordi der er en fælles forståelse. Var der nogen, der spurgte? De spurgte ikke der. Var der nogen, der spurgte igennem din opvækst, igennem de her møder med psykiatri, bosteder, hvad du havde oplevet? Jamen, de vidste det jo godt. Fordi de første bosteder, jeg var på piger, der havde været seksuelt misbrug. Og jeg havde også fortalt, at det var sket én gang. Så jeg boede et sted, hvor de godt vidste det. Men de tog ikke så meget hånd om det lige der. Og psykiatrien, de snakkede ikke om det. Og der var heller ikke nogen, der havde læst i min dagbog, at jeg hørte én stemme. Der var ikke nogen, der spurgte ind til, om jeg vidste, hvad det var for en stemme, eller hvorfor der blev sagt, hvad der blev sagt til mig. Det var der ikke nogen, der spurgte ind til. Hvad gjorde det ved dig på den diagnose så? Jeg blev bange for mig selv. Jeg blev bange for, at jeg var en person, der faktisk går og slår folk ihjel. Jeg var næsten bange for at gå ud. Fordi at jeg tænkte, jamen går jeg nu ud og slår nogen ihjel? Fordi det var det, jeg havde hørt i medierne om skizofreni. Men jeg har aldrig kunne se mig selv i den diagnose. Aldrig. Med de gange, jeg har nævnt det, har jeg bare fået at vide, at det var sygdomsbenægtelse. Og jeg måske var begyndt at psykotisk igen. Og så står jeg. Jeg kan godt forstå, at du har følt dig svigtet og misforstået. Ja. Men jeg er jo så kommet ind med det. Ja. En kamp, du har været igennem, ved jeg. Rikke, nu står du også her. Du har dine egne erfaringer, og du er næstformand for Landsforeningen for PTSD-ramte og pårørende. Det alle fortæller, det er sådan genkendeligt, at det, tænker du, det er noget, vi hører ofte? Det er desværre noget, vi hører rigtig ofte, at folk bliver mødt på, du sagde noget med, det jeg viser, eller det jeg gør, men man skal jo forholde sig til, jamen, hvorfor gør man det, man gør? Altså, hvad ligger bag? Om det så er bag en selvskade, eller det er bag en depression, eller bag kontroladfærd, tvangstanker, eller hvad det nu er, at der mangler den der traumeforståelse, hvor man, så selvom der så bliver spurgt, hvad der er sket med dig, men også har forståelsen for, jamen, den her adfærd, eller de her symptomer, som det ligner nogle andre lidelser, men det er i virkeligheden en traumereaktion, mere end det er nødvendigvis OCD for eksempel, hvis man har tvangstanker. Så vi ser rigtig mange medlemmer, som alt for sent får hjælp, eller også så er det den forkerte hjælp, de får.
Der er sådan flere forskellige grupper. Der er dem, som Anne bliver misforstået i psykiatrien med et alt for medicinsk fokus. Så har vi også rigtig mange medlemmer, som klarer sig rigtig godt i mange år, og klarer sig på bedste beskub, som måske har barndomstraumer med sig i bagagen, eller er udsat for vold eller overfald i deres job, men hvor at de ikke selv er bevidste om, at det er traumer, jeg har med mig, det er det, der giver mig de her situationer. Og så lige pludselig så falder de med et brag, og først der er der nogen, der ser dem og tilbyder dem noget hjælp. Og den der forståelse der, som man ikke bliver mødt med, det tager jo også en selv mange år at komme til den forståelse. Så der har man ikke et sprog for det. Man ved ikke selv, hvorfor man har det, som man har det. Og som du siger, så kan man blive bange for sig selv og de reaktioner og tanker. Men der mangler ligesom det der sprog. Altså det mangler ikke. Der er masser af faglighed. Der er masser af fagligt sprog for det. Men den faglighed glemmer også at høre det sprog, der kommer fra dem, der lever med det. Om det så er deres forståelse, eller om det er deres reaktioner. Så lytter man ikke til den del. Ja, så der mangler noget oversættelse der. Der mangler i den grad noget oversættelse. Og altså personligt har jeg det sådan, at jeg manglede også den oversættelse. Min læge, han så depressioner. Det var sådan en pille, man kunne tilbudt. Og jeg vidste ikke, at mange af de symptomer, jeg havde, det var ren traume og PTSD-symptomer. Men det tager noget tid, før man forstår det. Og der, hvor jeg har forstået allermest om min PTSD, det er ved at tale med ligesindede. Og det er også meget af det, jeg tror, du har mødt i foreningen, Anne. Og det er også det, som alle vores medlemmer taler om, det er, fordi nu har vi så efterhånden fået et sprog for det, og nu kan vi oversætte, når man i stedet for at sige dissociation, så kan vi sige, hvordan det føles i kroppen, og hvad det er for nogle tanker, man kan have undervejs, hvor man er fuldstændig fremmed for sin krop, eller føler sig fremmed for omgivelserne. I stedet for at kalde det symptomernes navn, at man så oversætter det til, hvordan føles det faktisk indefra. Og det giver jo mening, at det er en kæmpe barriere, når vi taler helt forskellige sprog, og ikke forstår hinanden, og ikke mødes ligeværdigt. Ja. Og når man så hører en anden fortælle om, hvordan det føles som PTSD, så genkender man pludselig noget i det i sig selv, og så forstår man også sig selv bedre. Og det er det fællesskab, som vi også meget mødes omkring. Altså. Tak. Altså, Rasmus, jeg tænker, Anne, hun kom jo også på et opholdssted, og med en rygsæk med overgreb, med svigt, misforståelser, og så en diagnose, skizofreni. Og måske en oplevelse af egentlig at have fortalt og kunne blive hørt mange gange før, og så begrebet så sent. Jeg har bare sådan en fornemmelse af, at de børn, der kommer hos jer, måske er det ikke første ting, man lige går i gang med. Altså, er det ser I også derved, det kunne være grebet tidligere? Ja, det er jeg helt sikker på, det kunne. Og jeg er også helt sikker på, at det bliver det ikke. Så desværre, altså jeg synes det der med, at du deler dine historier og dine oplevelser, det gør sådan fysisk og kropsligt, giver det bare enormt meget, der arbejder på indersiden i mig. Og alligevel så er der jo noget, jeg både kan genkende, også noget, jeg tror, vi bliver bedre til. Der er noget med det der, når du siger med at blive sygt eller straf eller sådan noget i somatikken. Det er noget, vi arbejder meget med. Og det er fordi, jeg prøver, og når vi arbejder med de børn og unge, som er virkelig sårbare, virkelig psykisk hårdt ramt af alvorlig psykisk sygdom, så prøver vi at arbejde på tværs af psykiatri og somatik og politi. Fordi rigtig mange af dem, de har faktisk tilbud. Og når man kigger på det og zoomer ud, så virker det ikke. Eller det er ikke det rigtige, eller det er ikke på det rigtige tidspunkt. Jeg plejer at kalde det dyrt, dumt og dårligt. Og alle gør egentlig, hvad de skal. Det virker bare ikke. Det har ikke den rette effekt. Og så er der jo noget, man også på den ene side skal leve med, for jeg tror, at nogen vil sige, det er hårdt at skulle fortælle sin historie hele tiden hver gang. Og de andre vil sige, jeg er ikke kun en journal af det, der står i papirerne. Og begge dele tror jeg er rigtigt. Det er noget, vi skal hjælpe hinanden med, mellem professionelle og de rigtige mennesker, som vi skal leve med, eller bare hjælpe med at gennemleve noget, eller
komme mere hele ud på den anden side. Så jeg synes, der er meget i det. Og jeg fik også nogle tanker omkring, at vi har nogle forældregrupper. Og det med at være forældre til børn, hvor livet tager en helt anden regning, end det man har regnet med. Det at sidde med andre forældre. Det er der ikke er de dumme spørgsmål. Det er der ikke er en forsikring, eller det kan jeg godt, eller min nabo har det sådan og sådan. Det giver simpelthen noget helt andet. Så der er i hvert fald noget, altså, hvor jeg også vil give en cadeau til Foreningens Danmark. Altså det med også at mødes i foreninger, fordi det både kan noget, og fordi der er et kæmpe behov for det. Når du så siger det her med, at der er en masse tilbud i gang her, og de virker, har du sådan en fornemmelse af, hvorfor er det, de virker? Hvorfor er der alle de her ting i gang uden effekt? Hvorfor bliver I ved? Ja, nu skal jeg ikke modsige dig, men jeg tror, at det der lighed i sundhed er ved at være helt... er det bare en utopi? Altså, handler det mere om at mindske uligheden i sundhed? Og jeg siger det for at provokere, og fordi det kan man jo aldrig blive enige om, at det skal være det politiske mål, for det skal være lighed i sundhed. Jeg tror, lovgivning, jura, kompetencespænd, og det med, at vi bruger... Hvis jeg skal tage den aktør her på, så bruger vi alt for meget krudt på, det gør de andre jo. I bruger alt for meget krudt på at gøre det, man skal, og holde grænsen, i stedet for at bruge mere krudt på at vende sig ind imod de andre. Og jeg tror, at man både får et sjovere arbejde, bedre resultater, og et meget bedre samarbejde, som laver nogle tilbud, der faktisk hænger sammen, hvis man er optaget af, og prøver sig ind i hinanden, i stedet for at holde ved at sige, min opgave gik lige hertil. Og så er der faktisk nogle gange noget, der smutter imellem os, fordi vi ikke helt får koordineret. Og så er der alt muligt, der spænder ben for det, som vi skal finde nogle workarounds omkring GDPR, og altså, hvordan man får gjort det ordentligt. Men det med, at man egentlig har nogle sammenhængende opgaveløsninger, og at man ser sig som tjener af den offentlige sektor på en eller anden måde. Altså det der med, at det er ikke bare det, der er min opgave. Det er faktisk sådan en kæmpe stor helhedsopgave, jeg har budt ind på at være en del af. Ja, så lovgivning bliver en barriere, og man bliver rigtig god til sit sektoransvar og sin kerneopgave, men altså prøv ikke på den, og det lyder... Man skal være god til at samarbejde. Ja. Alt det der, du kan være en vidunderlig psykiater. Du kan i hvert fald være dygtig. Men du er vidunderlig, hvis du også kan samarbejde, hvis du kan oversætte, hvis du kan hjælpe, hvis du kan tage i hånden. Fordi så den psykiaterteam, du bruger, får jo virkelig noget god bund og noget at arbejde videre med. Ja, tak. Og når der nu bliver sagt, lovgivning, jura også, så kan jeg jo give den videre til dig også, Louise. I hjælper jo mennesker i et meget komplekst system med det juridiske. Hvad er det, I ser for nogle barrierer? Hvorfor er der brug for jer? Jeg tror, jeg vil starte med at sige, at med det her stærke indledende vidnesbyrd, så minder det mig bare om, at vi har fået skabt et system, hvor patienten er i vejen, borgeren er i vejen. Der er simpelthen ikke plads. Der er alt for meget bureaukrati, som skal varetages, og derfor er der ikke plads til patienten og borgeren, alt afhængig af hvilket system man taler om. Og så tror jeg, jeg har brug for at sige, når vi snakker system her, så ser jeg juridisk set ikke kun et system. Der er mange systemer. Der er et sundhedssystem, der er et socialt system, der er et beskæftigelsessystem. Bare for at nævne nogen. Og alle de her systemer skal jo arbejde sammen om det enkelte menneske. Og det er et fragmenteret system. Og når systemet ikke samarbejder, altså systemerne i systemerne samarbejder ikke, fordi der er forskellige regelsæt, så står man som menneske og føler sig som et fragmenteret menneske, som samtidig bliver projektleder i sit eget liv, og som faktisk skal være med til at koordinere, trods svær sygdom, ind i et sundhedssystem, ind i et socialt system, ind i et beskæftigelsessystem, og være projektleder på at få fagprofessionelle til at arbejde sammen. Og som jeg ser det, så er det en ganske umulig opgave. Det vil svare til, at vi beder trafikofre om at rydde op efter egen ulykke. Altså, jeg kan simpelthen ikke se, hvordan det skal kunne lade sig gøre, når man skal varetage sin egen interesse i forhold til helbred, at man så også samtidig skal koordinere juridisk. Men det er det, man skal. Og det gælder ikke kun i sundhedssystemet. Nu nævner du psykiater. Altså, man kan være en rigtig dygtig psykiater, og egentlig ønske patienten det bedste, og gøre det bedste i forhold til en behandlingsplan. Men det er bare ikke sikkert, at den behandlingsplan bliver taget godt imod i hverken socialsystemet med serviceloven, eller i beskæftigelsessystemet, hvor man måske får udbetalt sygedagpenge, eller kontanthjælp, eller ressourceforløb.
Og så kan det hele falde sammen der, fordi man ikke taler samme sprog. Der er ikke en fællesnævner. Og det er sådan, hele den juridiske koordinering for at svare på de spørgsmål, det er faktisk derfor, vi stiftede vores velgørende organisation, som hedder Human Rights, hvor vi faktisk går ind og tager over med gratis juridisk bistand til den her koordinering, for at man kan få lov til at være menneske. For det er ekstremt meget brug for, fordi de her systemer netop ikke bare sætter sammen. Tak. Og det er jo ret vildt at fortælle noget om barriererne, at der er brug for sådan en organisation. Og jeg tænker, måske Christina, jeres organisation, det ligger lidt i samme tråd her. Du siger også, at I er til, fordi at mennesker bliver sårbare i mødet med systemet. Der er måske noget i det ordvalg. Ja, at jeg ikke siger er sårbare, men bliver gjort sårbare i mødet med systemet. Ja. Det er ret bevidst. Ja. Jeg vil lige også bare bekræfte den oplevelse af, at det kan være vildt svært og vildt komplekst at navigere i vores system. I social sundhed følges vi med mennesker, der ikke har ressourcestærke pårørende, ikke har et netværk omkring sig, der kan hjælpe med at oversætte, skabe den tryghed, som er nødvendig, når man mødes med et af verdens bedste, men også meget specialiserede og komplekse systemer. Når man er ramt af PTSD, så følger der ofte isolation med, mistillid, ensomhed, brud i nærmeste relationer. Det er helt klassisk der, hvor vi i social sundhed kommer ind. Dem, som går tæt på de folk, vi hjælper, det er fremtidens sundhedsprofessionelle. 2 af dem sidder her i dag. Dejligt at se jer. Og jeg ved godt, jeg lovede, der skulle ikke være håb. Men så kan jeg tale om nødvendighed til jer og til andre. Hvad er det for nogle kompetencer, vi skal have i vores sundhedsvæsen for at forstå, hvad er det, der skaber barriererne for mennesker, som har mange komplekse symptomer? De er nødt til at stille det gode spørgsmål. Ikke hvad der er i vejen med dig, men hvad der sker med dig. Og det er det, vi træner og øver hver eneste dag, når vi er sammen med mennesker, der ofte har haft en barndom, ofte har haft et liv, som er heldigvis anderledes end den typiske danskers liv. Og det her, det handler om lighed i sundhed. Når vi taler om social ulighed i sundhed, så har vi det problem, at økonomi, uddannelse, ens sociale status har betydning for noget rent naturvidenskabeligt. Altså hvilke somatiske sygdomme vi får, og hvilken hjælp vi får, når vi så møder op i sundhedsvæsenet. Som PTSD-ramt, så følger der jo nærmest en kronisk stress med i kroppen. Det medfører, at ofte overser man alvorlige symptomer i forhold til hjertekarsygdomme. Også relateret til andre livstruende sygdomme. Det skaber social ulighed i sundhed, hvis vi ikke tager alvorligt og laver den her kompetenceudvikling. Der er noget positivt i, man kan sige overskrifter, når man gerne vil integrere somatik og psykiatri. Men jeg tror ikke, vi har gjort det. Der er selvfølgelig også noget positivt, hvis vi taler i, at man kan kompetenceudvikle. Og så ligger der jo barrieren i lige nu, at der er rigtig mange steder, hvor man ikke får stillet de spørgsmål, hvor man stadig tænker, jeg bliver mødt som alle og får måske en diagnose, eller det kunne også være alle mulige andre forståelser, men hvor man ikke får de spørgsmål. Der er en grund til, at vi har brug for at kompetenceudvikle, hvor vi måske også bare må acceptere, at mange steder spørger man ikke lige nu, der er man ikke interesseret i den historie. Altså, hvis vi lige går et skridt tilbage fra håbet. Men vi vil selvfølgelig gerne have håbet. Det er jo dejligt at have det. Man kan sige, at vi bakker 100% op om, og der er et kæmpe problem. Og det er et kommunikationsproblem også. Når vi sidder til de her lægekonsultationer sammen med mennesker, som vi har taget bussen med frem til, og har haft en tryg samtale om, hvad er vigtigt for dig, hvad er det, du gerne vil have sagt, hvad er du bange for, hvad er du bekymret for. Det, der så sker, når man træder ind i sundhedsvæsenet, den kultur, den aura, den autoritet, der er til stede der, den forventning, der allerede ligger negativt, fordi sundhedsprofessionelle er en autoritet, og ofte er det her mennesker, hvor autoriteter har svigtet hele deres. Og derfor skal den autoritet nødt til at sætte sig ned og forstå, at jeg er i minus. Det er ikke mig, der har gjort noget forkert fra starten af, nødvendigvis. Men de mennesker, det system, jeg repræsenterer, har været for voldsomt, har ikke været hensynsfuld, har ikke været empatisk nok tidligere, så jeg starter i minus. Det er virkelig vigtigt, at vi har det fokus.
Ja, og det er jo der, hvor vi skal ture og så acceptere og have været del af et voldeligt system og kunne være i de her barrierer, være i ubehaget. Altså, for ellers kan vi ikke tage det med. Karin, jeg vil give ordet videre til dig lige og høre, hvad det er på nogle barrierer, du også ser både i det politiske virke, og så er der jo grund til, at du også har stiftet en forening, og så giver vi ordet tilbage til alle bagefter. Ja, det hele hænger jo sammen, og det kan vi jo nok godt blive enige om her. Og jeg synes jo allerede på den her debat, at vi kan høre, hvor absurd det er, hvor mange der bliver mødt i systemet med tanken om, at pejlfinding, i stedet for at starte altid hver samtale med en, der ikke har det godt med at sige, hvad forestiller du dig, det vil være godt for dig, hvad drømmer du om? Det er altså en lavt hængende frugt, og man glemmer nogle gange, at vi trods alt er eksperter i vores eget liv, og den ekspertise skal vi trods alt også tage med ind. Men der er jo andre ting, der er tankevækkende, og igen systemet, det er så udefinerbart at slå på, men jeg tror også, vi er enige om at ønske, at der ikke var brug for sådan nogen som dig, ikke som menneske, men som juridisk rådgiver, for det er jo helt grotesk, at det snakker om vores velbefindende, og alligevel har man brug for en jurist, der ligesom kan hjælpe os gennem systemet. Og en af de ting, som jeg tror er gået galt, det er jo den her new public management. Vi kommer helt ud et andet sted, som man også har puttet ned over systemet i alle henseender, og man har defineret nogle fine kasser, sådan skal det være. Og når Anne har fået en skizofreni-diagnose, så er der jo ikke siddet en psykiater og tænker, at nu vil jeg gøre Anne rigtig ondt. Det var den kasse, han havde. Han havde 3 andre kasser, og den passer hun heller ikke ned i. Så bliver vi nødt til at tage den kasse, der passer bedst. Fordi hun skal proppes ned i en af de der kasser, fordi hvis hun først er blevet proppet dernede i, så ved vi, hvad vi kan gøre ved hende. Så er der et tilbud til hende. Og det er jo noget af det, vi skal gøre op med. Vi skal lige passe på med de der kasser fra starten af. Nå, men skal jeg se, om jeg kan råbe jer op? En anden ting, som jeg har været meget optaget af, det er, nu lyder det som om det er et helt sidespor, men det er økonomi, det er magtsprog. Og en af årskaberne på det her, det var jo i virkeligheden, at det var det første ind, når det er for sent. Og det er jo fordi det økonomien, der ligesom bestemmer det hele. Og det økonomiske system, de har jo vurderet, at det er en udgift for sådan en, før det går galt. Alle fornuftige mennesker ved jo godt, at sådan hænger jo det samme. Jo tidligere man sætter ind i det, så er det en overskudsgrønning, og det er der masser af ting, der viser. Men sådan rejser man ikke i Finansministeriet, og det er faktisk en større pris, end det måske gjort så klart. At man ser det hele som en kæmpe udgift. Det er nok kroner, eller så er det minus. Men det er først, når man er blevet sammen, man har gjort noget. Der har jeg også brug for lige at sige det positive ting. Også for, at der er nogle ting at glæde sig over. Så jeg ved ikke, om vi alle sammen har nærlæst regeringsbladet. Der er faktisk en sætning om trivsel. Et lovning for, at vil man begynde at se anderledes på det, og faktisk tænke mennesket helt i den her løsning, og ikke bare se. Og jeg ved godt, det lyder som et sidespor, men jeg tror faktisk, at det hele det her forståelse af, hvordan hele hænger sammen. Jeg får lige at vide også det her med. Det virker. Ja. Så det er lige... Så siger jeg det igen. Jeg tænker lidt, hvis vi nu fik styr på, at der var noget bedre sammenhæng i vores system, vi fik påvist, at der er noget økonomisk gevinst ved at forebygge og alle de her ting, så overvejer vi at vide, om det vil gøre en stor forskel alligevel. Altså har vi et sprog på det her? Har vi et sprog for traumer? Kan vi overhovedet begribe noget? Kan vi gribe noget, hvis vi ikke kan tale om det? Hvis vi ikke forstår, det er det, vi skal spørge til. Det er det, der er et ønske at tale om. Ja, der er en måde at forstå det på, der er anderledes. Det er et spørgsmål. Må jeg lige, fordi jeg kommer glemt en kort kommentar, for jeg tror faktisk, det vi har brug for, er helt sikkert et nyt sprog. Det er der, vi starter. Fordi den der tanke om, at nu skal politikerne bare ind og lave noget ny lovgivning, så løser det nok sig hele. Det gør det ikke. Vi havde en debat her tidligere. Der står faktisk nogle fine ting i lovgivningen. Altså virkelig noget med at se på det hele mennesker og bla bla bla. Altså der er masser af ting, der lyder super godt. Men problemet er jo, at det ikke bliver implementeret. Og det tror jeg netop, som du siger, det starter med sproget. En ny måde at snakke om det på. Fordi ellers så hænger vi fast i de samme strukturer. Hvis jeg lige må knytte en kommentar til det, for jeg er fuldstændig enig. Der står rigtig mange gode ting i lovgivningen. Men nogle gange, så, når jeg er rigtig dårlig humør, så kan jeg ikke lade være med at tænke på, at jeg synes faktisk, det er lidt bullshit bingo. Fordi
vi har ikke nogen objektiv lovgivning for hverken sådan sundhedsområdet, socialområdet eller beskæftigelsesområdet. Og det betyder, at vi skal kunne regne med det bedste skøn. Og det bedste skøn, det er ned til den enkelte sagsbehandler, der måske sidder med det, som er økonomisk styret ovenfra. Men det jeg prøver at sige, det er, at vi har ingen garantier for noget. Og så handler det om at putte folk i nogle kasser, hvor man synes, det passer bedst ud for det bedste skøn. Så hvis vi skal have sådan et juridisk fællessprog, så vil det være at få en mere objektiv lovgivning, hvor der faktisk er et system, ikke et silosystem, men hvor der faktisk er plads til det hele menneske, så juraen og dermed retssikkerheden kan få lov til at arbejde. For det gør den ikke nu, og det kommer den slet ikke til med den lovgivning, vi har, fordi det er skønsbaseret. Og der er ingen konsekvens ved ikke at følge lovgivningen, for hvad skulle konsekvensen være, for ingen ved, hvad resultatet skal være. Det er skønsbaseret. Der er ingen, der ved det. Ingen kan ikke vide det. Heller ikke engang mig, fordi det er altid det bedste skøn. Så det er ganske problematisk, hvis vi vil sikre nogle indsatser over for sygdomsramte i sin helhed. Så skal vi altså tænke lovgivningen og systemet fuldstændig anderledes. Så skal vi stå og snakke om det her om 20 år. Anne? Jeg har det sådan, at jeg synes, der er én ting, og det koster ikke en rød øre. Og det er, at vi begynder at se hinanden som lige, og vi begynder at lade være med at se, at nogen er bedre end andre. Jeg er med på, at læger har en uddannelse, som jeg ikke har. Men de er ikke et bedre menneske. De skal ikke straffe mig for at have det dårligt. Nej, de skal behandle, hvad jeg kommer med. Så kan de altid give besked videre, hvis de synes, jeg skal hjælpe til noget. Men de skal ikke se ned på mig. De skal ikke snakke ned til mig. De skal ikke skælde mig ud, fordi jeg har det skidt. Efter min mening koster det ikke noget. Det er simpelthen, når vi kigger på hinanden, og det er ikke andet. Det koster ikke noget. Men det er, vi begynder at kigge på hinanden. Må jeg prøve, altså, enig. Og det betyder mere, end man tror jeg på. Og der ligger et meget stort potentiale i det. Men måden, vi kigger på hinanden, kunne jo også starte med socialpolitik. Og det er i hvert fald, hvis der ikke må være for meget håb, så kan vi snakke om den socialpolitik. Fordi det er fraværende. Der er jo ikke nogen, der virkelig vil det. Så er der at finde fejl, eller sætte kæppen i jura, eller hvorfor gør man det, hvorfor gør man ikke det. Det er jo ikke det der med egentlig at netop sikre lighed på alle parametre, både i lige adgang til arbejdsmarkedet, lige adgang til at kunne bosætte sig, hvor man vil, og lige adgang til at have det godt, eller leve sit eget liv med det, man nu har med i bagagen, ikke? Også eller vælger. Men jeg synes, og det er bare for at sige til det med at snakke om investeringer, fordi vi snakker meget om udgifter. Det er svært at styre udgifterne. Der bliver overskredet budgetter. Jeg tror ikke, der er nogen af de 98 kommuner, der har et overskud på deres socialforvaltning, fordi det er partout et område, man underprioriterer. Det er også et område, der er svært at styre. Men hvis man bare begynder at snakke om det anderledes, som at investere i mennesker og investere i, at nu giver man faktisk noget med håbet om, at man kan få det bedre, eller få flere valgmuligheder, og komme et bedre sted hen, så tror jeg, det vil også flytte meget. Så du tænker, det er en af barriererne, at vi taler om det som udgifter i stedet for muligheder som investering? Jeg tror, der går rigtig meget tabt, når det går fra rigtige menneskers levede liv og oplevelser ind i Excel. Ja. Det er virkelig svært at transformere de blikke, og det er jo ikke, at vi skal afskaffe Excel. Det er jo ikke det, der er svaret. Men der er noget med, hvordan vi investerer i siger jeg, børn og unge, fordi det er det, jeg arbejder med. Vi har børn og unge, de har en samtale en gang om året, minimum med deres socialrådgiver. Og så kan de være bange op til, fordi selv nu de gerne vil flytte mig et andet sted hen, for det er jo deres beslutning. Og beslutningskompetence, det er også deres arbejde. Og så lige snart mødet er færdigt, så kan de sige, jeg fik lov at blive, og så er de allerede i gang med at bekymre sig om næste år. Så der er jo simpelthen noget med at give tid til, at når man er traumer, alvorligt ramt af noget, så tager det altid tid. Men det med at investere og undgå de mange brud, man egentlig får lov til at trække igennem, og gå meget mere med den enkelte unge borgers patients ønske, tror jeg også, der er virkelig meget potentiale i. Ja, og det er jo spændende, om vi også kan give plads til det
Fordi jeg overvejer det også lige nu, når vi taler om de her barrierer, og vi ret hurtigt løfter os op på systemniveau og økonomi, og det er jo super, super vigtigt. Men vi kan måske hurtigt rykke os derhen, og så taler du om, jamen, kan vi også bare tale om, at der er et helt forregnet menneskesyn. Jeg bliver skrækket af andre mennesker med. Jeg bliver op og har det dårligt, så skælder de mig ud. Og kan vide, hvad vi kan lave af retssikkerhed og systemer og beskrivelser, som tager højde for, at der står et andet voksen menneske og straffer en. Det er jo ret voldsomt. Vi skal nok også have den samtale i gang på et tidspunkt. Kommentarer, så der kan jeg ved ikke, om jeg kan huske alt det, jeg har tænkt imens, fordi det er så inspirerende. Så man, ja. Men jeg er fuldstændig enig i det der med Excel-ark, ud med det, men også det, du siger med kasserne, og så det her med skyld, at det gør retssikkerheden usikker. Men i virkeligheden, så hænger det hele sammen med det, som Anne siger, fordi det der med at mødes ligeværdigt, det er lige så meget den ramte, der har svaret. Så det med, hvilken kasse man skal i, og det med, hvilket skyld, det skyld skal ligge og starte hos den ramte. Fordi det er den ramte, der bærer på smerten og historierne, men det er også den ramte, der skal være med til at finde ud af, hvordan finder jeg mening igen i mit liv. Så skyldet bør altid ligge hos den ramte, eller med ligge hos den ramte, eller hvordan man siger det. Og så det her med forskellige systemer, der modarbejder hinanden. Vi kan godt tale om, at vi har brug for rettidig behandling, vi har brug for behandling, der tager udgangspunkt i, hvad den enkelte har af muligheder og håb, men kasserne eller systemerne modarbejder hinanden, fordi hvis du har brug for en behandling, men du samtidig kommer ind i systemet, kommunen og jobcenter og hvad det hedder, det system, det handler ikke om at få ro eller behandling eller blive mødt. Det handler om, at du er arbejdsdygtig, hvordan får vi dig gjort arbejdsdygtig igen, eller skal du kasseres og på pension? Kaj, du får et kort ord, og så bliver vi... Ja, og tak, fordi du nævner det her med mening og meningsfuldhed. Altså, det var noget, jeg synes burde fylde meget mere i politik og i udarbejdelse af alle systemer. Det er meningen. Det er det allervigtigste, vi kan. Men nu starter du også med at sige, at det ikke må være håbefuldt det her, så jeg vil også gerne lige... Jeg har jo netop trukket mig fra politik, fordi at jeg mistede troen på, at det er de store ændringer, der kommer derfra. Og det er ikke for at tale politik ned på den her måde. Der skal også gode ting derinde, og der er en masse velmenende mennesker. Men det går helt utrolig langsomt. Jeg fandt ud af, at min personlighed, den egner sig bedre til det lidt aktivistiske, til at prøve at starte ændringer nedefra. Og det vil jeg jo også bare sige til jer derude, at den her kulturforandring, vi gerne vil have, den kommer også lidt hver gang vi hver især snakker om det, og snakker om, hvordan systemerne ikke helt foregår. Og jeg vil sige, at meget taknemmelig for, at der stadigvæk er nogen inde på Christiansborg, og forhåbentlig de er helt rigtigt, der sidder derinde nu, og de har sluppet sådan nogle irriterende typer som mig. Christina, har vi kort ord, og så er virkelig. Jeg ved ikke, om det er kort, men det er i hvert fald en forsøg. Det skal være kort, okay, så afbryder jeg. Så også arbejder vi med at være i sundhedsvæsenet. Og det, vi kommer ind i sundhedsvæsenet med, det er en forståelse for det sociale. Mennesket hos os, der har det sociale altid forretten. Og det er vi simpelthen nødt til at acceptere, også når vi har en sundhedsfaglig og naturvidenskabelig tilgang til mennesket og kroppen. Hvis dine børn har det dårligt, hvis du ikke ved, hvor du skal finde penge til din husleje, hvis du er i stor konflikt med din ægtefælle, hvis du har mistet kontakten til din far, så er det det, der fylder. Og derved er der nødt til at være netop på tværs af systemerne, ro på, få styr på det, for man overhovedet kan blive relevant og klar til at modtage behandling i psykiatrien. Det sociale forrang, vi er nødt til at forstå det omkring mennesker, når vi vil noget med dem som velfærdssystem. Tak. Jeg hører virkelig mange forskellige barrierer. Det er også derfor, at jeg er optaget af, at vi ikke behøver at finde en løsning på de her 45 minutter til udsættelse. Og vi kommer til i løbet af den her debatrække, vi har her på Folkemødet, at dykke ned i nogle af dem. Og så kigger vi også lidt videre og fremad i den sidste. Nu kunne man jo godt lige have sådan en runde i forhold til, hvad tænker I så er vejen frem, og det lader vi så være med. Og så tænker jeg også, at det du også har fortalt i dag, Anne, det er, at der er ikke nogen, der lyttede. Du har faktisk igen og igen sagt, hey, altså, jeg har noget at fortælle, vil I ikke lytte? Og det er der også nogen, der har tjekket ud på.
Så jeg vil egentlig bare vende den om, og så bare måske med et enkelt ord. Rækken her vil ikke sige, hvad har I hørt fra Anne? Hvad er I blevet klogere på? Hvad tager I med? Og så får Anne det sidste ord i dag. Og så runder vi af på den måde. Jeg har hørt, at du er blevet forsøgt gjort forkert, og du er blevet forsøgt at give skyld og skam, og du er blevet forsøgt, du skal flytte dig herhen, fordi det passer os, i stedet for at spørge, hvad der passer dig. Tak. Og det er okay også med et enkelt ord af tiden, på grund af tiden. Så Anne også kan på sit ord. Jeg bliver desværre bare bekræftet i, at vi har et system, der har lukket sig om sig selv, hvor der ikke nødvendigvis er plads til det hele menneske. Altså, jeg hører en ekstrem styrke i sårbarheden. Jeg hører, at vi skal huske, at alle mennesker er lige meget værd. Jeg hører, at vi skal huske at lytte meget mere til dem, der handler om. Men så har jeg bare, jeg vil jo rigtig gerne have en historie, fordi jeg synes faktisk, jeg har noget at sige. Jeg føler, jeg har noget at sige, at vi godt have, at nogen kan få glæde af mine erfaringer, og måske også en fra en lille del af verden, som er psykiatrien blandt andet. Og det vil jeg rigtig gerne. Så jeg går bare til et program om Christian. Ja. Så det håber jeg, at den mulighed bliver lidt svært. Har jeg fundet af, at det ikke er et fagbold, der er interesseret i juniorpar. Men det er fordi, det er noget til.